Jeg glemmer aldrig den dag, vi besluttede at gøre det. Det var som at springe ud fra en klippe. Vi havde jo alle tre rigtig gode jobs. Men samtidig følte vi, at vi kunne gøre det meget bedre selv. Og så elsker jeg at bygge ting. Jeg elsker at producere noget blivende, der kan ses bagefter. Jeg mødte en konsulent fra AJ og beskrev, hvad vi ønskede. Og blev overrasket over den indsats, hun lagde i det. Hun havde valgt meget smagfulde møbler og oversteg målet med en god margen. Med et nyt, hyggeligt og gennemtænkt arbejdsmiljø får det personalet til at føle sig godt tilpas. Og når de har det sjovt, udvikler de sig. Og frem for alt, flere medarbejdere ønsker at arbejde sammen med os. De fleste af vores medarbejdere arbejder ikke på vores kontor, men på byggepladserne. De skal have de samme arbejdsvilkår, som vi har. Jeg har stor interesse i flyvning. Det er en følelse af frihed, der slår alt. At sikre, at kulturen opretholdes, det er mit største mål og min største vision.